var ingen som hende. Der var kun ensomhed. Et navn hun aldrig brugte, men det var det hun hed. Men er det noget vi tror? Er det noget som vi ved? Er det bare ensomhed? Hun havde ryggen mod nuet, virkeligheden skåret i panden. Hun var stolt, prøvede på at være hinanden. Men er det noget vi tror? Er det noget som vi ved? Er det bare ensomhed? Skarpe kanter, mange dybe sår, der aldrig heler efter blade skår. Men er det noget vi tror? Er det noget som vi ved? Er det bare som